Hej alle sammen, velkommen til videoen. Vi er ude i fjorden i dag simpelthen, og det er altså februar måned. Det er 5 grader i luften, det er overskyet vejr, og det er bestemt ikke forår endnu. Altså vi har stadigvæk mega svære havørreder ude på kysten, så men for at optimere chancerne lidt, så har jeg faktisk taget mine fjordfræser med. Det er båden, I ser her bag ved mig. Jeg elsker at bruge båden lige snart. Det begynder at blive lidt svært også, fordi at du har bare muligheden for at skifte mellem rigtig mange pladser. Og det synes jeg er super fedt ved at have sådan en transportmiddel som båden. Og så synes jeg bare, det er sjovt at sejle rundt også og fræse lidt. Det kan sgu et eller andet. Videoen kommer bare til at omhandle der havørredfiskeri, så I simpelthen bare lige komme med på tur. Og jeg har ikke et udgangspunkt i videoen med et bestemt tema eller sådan. Det er bare, altså, hvordan en havørredtur her i februar måned den forløber hos mig. Det kunne lige så godt være et weekendtur, det her, men jeg har simpelthen lige taget kameraet med, og så håber vi da på at kunne finde nogle stimer af nogle havørreder i hvert fald. Jeg har en masse pladser, jeg som sagt gerne vil besøge, så jeg tænker, at der er chance for, at vi kan få noget action i dag i hvert fald. Det første spot, det ligger lige foran mig, og jeg vil prøve lige hurtigt at gennemgå, hvad jeg har tænkt mig at starte med, så jeg lige får at kigge ned i boksen, og så ellers bare gå i krig af kystlinjen hernede af det. Jeg synes, det ser rigtig, rigtig spændende ud, så lad os da bare komme i gang. Hvis vi nu lige skal tage et kig ned i mappen her, jamen så har jeg jo fyldt den op med en masse godt, og jeg har i hvert fald prøvet at gøre sådan, at min mappe den kun består 100% af blink, jeg virkelig tror på. Der er virkelig blink til enhver situation og gennemløber til hver situation. Men det jeg plejer at gøre nu her, så det er bare lige at vælge en 4 blink, som jeg tror rigtig meget på lige til dagens forhold og så videre. Vi har det her overskyet vejr. Jeg står i noget fralandsvind, fordi at det blæser rimelig meget i dag. Jeg tænker i hvert fald, at nu hvor det også er så mørkt, at jeg gerne vil have nogle krassefarver med i lommen. Så en sørling her i 12 gram, den tænker umiddelbart vil være super fin, også fordi du kan lave de her lækre spindstop med den. Jeg har en skruen hernede i Clown i 10 gram, og bare det at kunne nedskalere sin størrelse lidt en gang imellem, det kan gøre udslag. Du kan se, den er nærmest halv størrelse af sørling her, så den ryger altså også lige med. Så har jeg også den her lækre sag fra Savage Gear her. Den ryger altså også lige hurtigt i lommen. Og så den sidste, den er svær. Hvad skal det være? Jeg har jo lyst til at finde en 60-løs her i de naturlige farver. Den her i 12 gram. Det tænker jeg umiddelbart er min go-to i lommen. Indtil nu i hvert fald. Den avn jeg starter med, den sidder faktisk allerede på stangen. Nu skal jeg se her. Det er simpelthen en limeflue sandeel. Og det er bare fordi, jeg synes, det er en fantastisk search bait. Start ud med den, plejer altid at få en eller anden reaktion. Det sidste på video har også vist, at jeg har fået en reaktion, men at de simpelthen bare ikke lige har taget den med det samme. Så jeg starter med limeflue sandeel, så kan jeg altid skifte om til noget mindre eller noget andet med noget rotation og så videre, hvis det ikke er den her, de vil have. Nu har jeg lige kigget bagud på ryggen, og så kan jeg se, at jeg har glemt mit net. Det starter jo rimelig godt, det her. Og det er bare, jeg er gået så langt væk nu, så jeg ikke lige kan overskue at gå tilbage for at hente det. Så jeg håber på, at det bliver et problem, kan man sige. Men ellers så må jeg jo prøve at gøre det bedst muligt. Og hvis det er en stor fisk, kan den ind på land, og altså de mindre vipper jo selvfølgelig bare af herude i vandet. Men jeg kan lige se, det er sådan, der skal til for at fange den store. Tit og ofte, så i hvert fald når min bror og jeg, vi er afsted i åen, det har vi oplevet mange gange. Når vi har glemt nettet, det er der, at den store den hugger, og vi får en oplevelse for livet. Det er altid hammerbøvlet, fordi at det kan være svært at komme ned for hovedbrinken. Men det er når nettet er glemt, og det ligger derhjemme, at de store de hugger. Jeg har nu fisket det allerførste stræk af herude i fjorden, og jeg mærker desværre ikke noget, men sådan er det bare med det her vinterfiskeri. Man kan ikke altid lige regne med, at det første spot, man besøger, det bare holder på en masse fisk. Man skal altid ud og lede efter dem, og det er det, vi er i gang med i dag. Men jeg fisker det hele med en limeflue sandeel, og jeg vil egentlig også rigtig gerne lige fiske lidt på tilbagevejen igen, fordi der skal nok gemme sig nogle fisk over de muslingebanker. Alt andet vil det være underligt i hvert fald. Så jeg tænker umiddelbart at skifte over til en skruen i 10 gram. Den er lidt mindre, den er jo altså 1/3 af sandeelens størrelse. Og så kan jeg også med den lave nogle spindstop og så videre. Og det gør ikke noget, den er kun vejer 10 gram i de her vindforhold, vi har lige nu. Jeg går jo i fralandsvind herude ved kysten. Jeg vil skifte om, og så ellers bare fiske tilbage mod båden. Nu kan jeg egentlig se længere hen, at der går en fluefisker nu.
Og planen var ellers, at jeg lige ville skifte om til skruen, og så ellers bare fiske over de her muslingebanker, jeg har fisk på forvejen. Men hvor han går derhen, så tænker jeg har fisket af med sandeel, så kan han få lov til at gå det hele igennem. Så jeg går egentlig bare tilbage til båden, og så ellers længere ud af, og så prøve nogle nye spots nu her. Denne her gang, der tager vi altså lige nettet med. For en sikkerheds skyld, selvom der er mange gode historier ved at have glemt det net. Men nyt spot, nyt vand og nye muligheder. Så nu skal jeg lige have filtret min stang ud af træerne her. Sådan. Så ellers bare få hoppet i. Lige få trukket båden lidt op, sådan så den ikke glider væk og jeg får et problem. Og så det ellers bare at fiske løs dernede af. Jeg er så glad for den båd her, og den er dejlig fladbund, så den er nemmere med at gøre ind på de lavvandede områder og så videre. Så det spiller bare fjordfræseren. Det her det er så det nye spot, og det minder lidt om det andet, vi besøgte tidligere, men bunden herinde, den er lidt blødere, og der er ikke lige så meget vegetation. Der er enkelte tangbusk rundt omkring, men længere hen, der kommer der altså nogle muslingebanker. Og de her muslingebanker, de kan bare holde på nogle fisk her i vinterhalvåret også. Så min klare plan, den er i hvert fald at starte ud med sanddelen, fisk hen over muslingebankerne, hvis jeg intet mærker hen over de muslingebanker. Fordi så har jeg alligevel fisket et par stykker af, uden at have nogen kontakter, så er det altså avnskift. Fordi det er altid det der, hvornår skal man egentlig skifte avn og sådan noget. Jeg er også selv i tvivl nogle gange. Men hvis jeg har fisket nogle pladser, hvor jeg ved, hvor fiskene de skal være og stå, og jeg ikke mærker noget som helst, jamen så skifter jeg avn efter det. Og det hvis jeg fisker dem her uden at mærke noget, de muslingebanker, jeg kommer ind til nu, så ryger der altså noget andet for en lignende. Så nu ser vi, om der skulle gemme sig nogen herhen af. Anden spot, fisket nu. Ingen fisk, desværre. Det så ellers slående ud. Lækre muslingebanker igen. Vi havde noget ferskvand, der rendte ud og sådan kunne muligvis tiltrække nogle havredder, men der var altså ikke nap herude. Så jeg har fisket med sanddel. Nu skifter jeg simpelthen om. Nu skifter jeg om til nogle krasfarver, og så tænker jeg ellers bare at fortsætte deroppe af. Det der med, det er bare med at få fisket en masse pladser af simpelthen i det her vinterhalvår. Det er ikke nemt, men jeg tror stadigvæk på, altså hvis vi finder en fisk, så er der altså mange. Altså jeg tror virkelig på, at vi lynhurtigt kan rende ind i en stor stime, og så er der altså bare action. Så man kan godt gå et par timer uden at mærke det helt store, men man skal bare huske på det, og i hvert fald have det i baghovedet, at lige pludselig, når man så finder en fisk, jamen så er der altså chance for at få rigtig godt med action. Der var den sgu. Yep. Ha! Der var en fisk. Den snuppede lige sigeren op her. Og den er... Hvor stor er den? Nu må jeg se, om jeg lige kan få den ind her. Den sidder godt nok lige fast i noget grøde. Upti! Der var den. Ja. Så fandt vi der en basse. Den får friheden der. Nå, men så har vi da fundet en plads med nogle fisk i hvert fald. Der var den. Bedre fisk. God fisk. Yep. Der er lidt mere at gå af i den her i hvert fald. Ja. Shit, mand. Ej, hvor det bare fedt, når ens pladsskifter, de bare giver på det, og den var der, yes! Den er flot. Ej, den er fin. Hvor nice, mand. Den er nok omkring 45, mellem 45 og 50, den er nok 47, 48. Hvor den flot. Yes, mand. Altså, det er også bare det pladsskift, de kan gøre. Det her, det er den fjerde plads, jeg besøger i dag med båden. Og jeg har virkelig prøvet mange forskellige spots. Jeg har også prøvet den åbne kyst. Der havde jeg en rigtig god følge, som
desværre ikke lige noget at få fat i blinket. Det kunne godt være, at jeg vender tilbage til den senere. Men 2 styks, lige efter hinanden, lige herude foran mig. Så det er helt klart været en team, der lige var inde forbi. Jeg har som sagt prøvet flere forskellige pladser i fjord, og så har jeg prøvet noget åben kyst. Og så er jeg kommet tilbage til noget fjord her, og der var bare fisk med det samme. Skift over til sigeren i 13 gram, fordi den siger der, den kan et eller andet inde på det lave vand herinde i fjorden i de kolde måneder. Det har godt nok været en fantastisk gavn at benytte sig af. Så mega fedt at vise, hvad sådan nogle pladsskift de kan gøre. Her til allersidst, der fandt vi dem simpelthen, så det var lige efter bogen. Den her vind her, den er lige voldsom nok, vil jeg sige. 13 sekundmeter i den her bidende kulde februar måned, det er lige til en god side. Men jeg har fisket stykket hele vejen herom, og jeg har fisket vandet om bag ved mig her, uden at mærke noget som helst. Så det eneste sted, jeg mærker fisk, det er faktisk der, hvor der var læ. Det var helt i starten, så det er jo fantastisk, at fiskene synes, det er hyggeligt at putte sig der, hvor der er læ. Det gør jeg også. Jeg synes sgu, det er der utvivlende mest behagelige sted at stå og fiske lige nu i hvert fald. Det er så sidste plads for i dag. Det er 6. spot, det her. Og der skal godt nok mange pladser til for at få noget succes. Det jeg fisker over nu her, det er en masse tang og nogle muslinger og sådan noget forskelligt. Jeg er nødt til at holde min stang rimelig højt for ikke at sidde fast i bunden. Vi har haft lidt svært fiskeri, så har vi da fået nogle fisk. Og jeg havde en rigtig god følger ude på den åbne kyst, som er bare sindssygt ærgerligt, at det ikke lykkes med den fisk altså. Men jeg synes, det har været lidt trenden her på det sidste. Også de folk, jeg har snakket med, der har været rigtig mange følger, altså også på den åbne kyst, hvor de bare har fulgt efter i overfladen og vendt rundt. Lad os håbe, det snart vender, når vi får nogle varmere temperaturer. Så sker det forhåbentlig lidt. Det var en dag ude ved vandet her i februar måned, hvor at forholdene de var lidt svære, vil jeg sige. Der var en blæst, som gjorde mange af pladserne, som jeg ønskede at fiske, ikke rigtig var en mulighed. Så jeg måtte prøve at søge lidt læ og være lidt kreativ. Men altså, man skal aldrig klage, når man får 2 fisker, hvor den ene den er over målet, også blank her i start februar. Det kan jeg kun være glad over i hvert fald. Og jeg fik prøvet 6 pladser af, altså som sagt. 6 pladser skulle det til, før at jeg fandt en stim havørred, som var hugvillig i hvert fald. Så det er bare med at få benene på nakken nu her i den kolde måned. Så jeg vil bare sige tak til jer, alle jer, der fulgte med i hvert fald. Det var lige sådan en havørredtur, der kunne blive smækket sammen her. Jeg håber i hvert fald, I nød det, og jeg synes, det var meget hyggeligt. Alt det grej, jeg selvfølgelig har brugt til overlist havørrederne den her gang, det er linket nede i beskrivelsen, så I kan støtte os til at lave endnu flere fiskefilm herude for en dag. Så tusind tak, fordi I så med og knæk og bræk derude.